Nå Rasmus, onsdag den 25. havde du rigtig godt fat i. Du fik fat i de rigtige aspekter, og du vidste, hvad for nogle produkter, der var fokus på. Hvad kan du så sige om torsdag? Som altid, sommeren over, der åbner sgu ned kl. 23 med en times fri øl og gratis entré. Men som noget helt ekstraordinært på den her åbningsdag, der har sgu ned natklub booket en kunstner, som lige nu er aktuel med nok Danmarks mest populære nummer, som hedder Twerk Like Miley. Og kunstneren er jo selvfølgelig Brandon Beal. Det der twerk, hvad er det? Twerk, det er en dans med ballerne, som primært piger laver, men jeg vil da selvfølgelig gerne give et forsøg. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Ja, Rasmus, det var jo rigtig fint. Især kunne jeg godt lide den del omkring twerking. Twerkilicious. Twerk on the bonbon for the tong. Hvad med fredag og lørdag? Er der også åbent der? Ja, det er der. Både fredag og lørdag, der åbner sgu ned natklub også op med en times fri øl fra 23 til 24, hvor der også er gratis entré. Om fredagen, der har sgu ned så været ude og booke en DJ, der hedder DJ I. Han har lige vundet Danish DJ Battle ved Danish DJ Awards, så kan faktisk kalde sig selv Danmarks bedste DJ, hvilket er ret awesome. Og om lørdagen er der normalt åben, og igen med en times fri øl for 23. Det lyder som om, der er lagt op til fest på det der skru ned natklub. Men er der ikke også åben mandag? Vil Rasmus nogensinde komme til at twerke ordentligt? Kan Brandon Beal selv twerke like Miley? Og hvem vinder Mondbord-receptionen med Studenterparken? Følg med i morgen.